Go. Hvad så dit skæve hoved? Nu skal I kræfte med selv film! Hvordan er det? Noget med nogle magneter, noget klips, noget... Her går så op til en papirklips magnet. Hvis du sætter noget magnetisk igennem magnetfeltet som jern, så vil den ophæve magnetismen til klipsen. Og så den falder ned. Se, den er slet ikke magnetisk mere. Og vi har fundet ud af, at de materialer, vi har lægget igennem, så skete det kun med jern og nikkel. Starter med, at Frederik han putter sådan noget... Jernspulver! Tror jeg det hedder. Jernspåner. På papir, hvor der er en magnet under. Og så kan I så se der, at den klister på feltlinjen her, sådan rundt om her. Man kan så se den her. Der kommer ikke noget ud. Nej, ikke det der dammskov, du ødelægger det. Din lille dumme... Det var en mørk. Og inde i midt. Hvad så de fede? Hvad så? Hvordan kommer du sydpå om vinteren? Jeg bruger kraftigt det mit kompas. Er det et godt kompas, du har? Ej, jeg er fandme der gået i stykker. Jeg flyver hele tiden til Canada. Nå, jeg skal flyve over vandet. Nogle gange så falder jeg bare ned i vandet. Skal måske tænke at tabe dig lidt. Ja, det er sgu dejligt nok, når det er 50 grader. Der er sydpå. Ja. Jeg tænker nogle gange på, om jeg skulle indstille mit kompas med solen. Nå ja, men er du ikke skæverøjet, eller hvad? Det ligner bare, du har sådan nogle skæverøjne. Ja, jeg fandme der er en langsynende fugl i hele verden der. Kan du se den her hus, eller den her mus, der står derovre? Ja, for fanden, jeg flyver over og tager den. Velkommen til Fysikshow med edderkoppefugl og musvåge. Hvad så er det fede dyr? Hvad så er de fede dyr? Jeg er simpelthen så sulten. Jeg kan se en magnetisk mus under jorden der. Jeg kan faktisk hjælpe dig. Jeg har et magnetfelt. Magnetfelt. Så jeg finder lige det der. Den der mus der. Der er den. Jeg siver den. Jeg lakker. Jeg elsker halen, må ikke få halen. Jeg er så stegt af. Vi drikker et par øl, jeg læser lige avisen, og backslash han slog fisen. Og vi ved hvor du bor, ja, for vi klipper din mor, ja. Så tør det ikke med smil væk, de må sidde på min kæm. Vi stikker her i Danmark, vi drikker et par øl, jeg læser lige avisen, og backslash han slog fisen. Og vi ved hvor du bor, ja, for vi klipper din mor, ja. Så tør det ikke med smil væk. I don't see how you can hate from outside of the club. You can't even get in. Leg out. Yellow model kid, yellow bottle sipping, yellow Lamborghini, yellow top missing. Yeah, yeah.